Hej alle sammen, så er vores CD er kommet. Det er det, ja. Emily. Og vores livealbum. Sige. Åh, Ivan. Tada! Og bagsiden. Som jo er forkert. Ja, der er en lille fejl. Der skal altid være en lille fejl. Sådan er det. Ja. Sådan er livet. Vi er ikke fejlfrier. Vores dejlige kokkermand. Ny startlej. Ja, ny startlej. Det ser godt ud. Og så er der en buklet her. Med forskellige interessante sider i. Et billede af Ida selvfølgelig. Der er mange. Og unge standen. Det ser rigtig godt ud. Jeg er meget glad. Ja. Så nu ryger de op i shoppen til Irene. Ja. Og så kan vi sende dem ud til forudbestillerne, og det gør vi så hurtigt som muligt, så de har vi straks i næste uge.